Så er vi kommet frem til Kauai. Virkelig frygteligt sted, vi har booket ind. Det er simpelthen, det er nærmest ikke til at holde ud. Det er helt, helt frygteligt. Stranden er lige dernede, ikke? Altså, så skal man ligge og høre på bølgeskulp hele natten. Altså, hvad fanden er det for noget? Det synes jeg er for galt. Og så lidt med rundturen her på vores sted. Stadigvæk rigtig ulækkert, altså. Erling og Karen og Rasmus med, så er der jacuzzien, pool nummer 2. Det er sådan lidt irriterende, hvad man egentlig skal finde sig i, når man booker et hotel hjemmefra, ikke? Men altså, sådan kan det gå.